Maybe. Det er bedre, det er lige så godt som Extract, tænker jeg, Extract Weekly. Jeg ville faktisk hellere have haft en Extract Weekly, synes det er sjovere. Det var rart at have haft en Extract Weekly på Woods Customs Interchange. Nok nærmere Woods. Jeg tror kun, jeg har haft en Extract Weekly fra Woods, tror jeg. Jeg tror kun, jeg har haft en. Ja, det bliver i hvert fald tak, fordi I joinede med, men det bliver ikke ses i morgen, for jeg streamer ikke i morgen. Jeg streamer heller ikke lørdag, og formentlig heller ikke søndag. Så det bliver nok først igen på mandag eller sådan noget, Stine. Ja, ses en anden gang. Ja. Marts måned bliver formentlig, marts og april bliver sådan 2 måneder med lige så lidt streaming som februar, tror jeg. Faktisk overvejer det helt slet ikke at streame mere. Må jeg ærligt indrømme. Ikke fordi jeg ikke har lyst, men tager bare for meget en mental energi. Tror du, Crabmans intensitet den er høj, det spil her? Hjem til familien i weekenden. Ah, nice, Assen. Not bad. Det skal nok blive hyggeligt. Hjemme til mutter. Det er som oftest altid godt. Jeg forsøger at få en snapchat. Jeg er sikker på, at der er en masse andre streamere, så I kan spørge det. Der er sikkert også nogen under ASMR-sektionen, som sikkert gerne vil give dig snap ud frivilligt. Koster det sikkert. Ja, det er sgu også her. Men det er jo ikke mig. Nej, det er sandt. Holy fuck, det var ikke herovre, men den der, det var. Det var, var det et headshot? Hvis det var et headshot, det der. Nå, no, det var ikke et headshot. Jamen. Det blev super akavet på grund af Windows-skærmen, det der. That was awkward, guys. Very awkward. No freebies, no freebies, nej. Nice. Jeg tror, jeg har en hardware komponent, der vil støje, honestly. Fuck, når stopper så det her ikke. I øjeblikket dykker på ham, så bliver jeg headshot, skal vi vide. Og så faktisk tror jeg, han var alene. Jo, Jesper. Har vi egentlig bilen her? Bilen var der ikke bare dengang. Wait, what den fucking A, der han løber rundt med? Wait, what? Fuck den.
der slipper rundt på en A der. Oh. Yeah, I know, right? Ah, nej, det er fint nok nu. Det var bare, jeg tror, det var et FPS-stutter igen. Det var ikke et stutter-stutter, som sådan. Det var bare et FPS-stutter. Jeg har haft et skud, der bounced på hans... Jeg har et skud, der bounced på hans visir, kan jeg se. Eller hoved. Hvad hedder det? Ballerne. Oh. Det bliver igen en kick. Oh. No. Det var bare en klassisk Tara FPS, der det var bare lige på mund, og så du det. Åh, nej, jeg har ikke make op på, så behøver jeg ikke sidde her og... Det er altså om, jeg skal passe på mig ikke at få gnudet mascaren alle vejene rundt. Jeg gad ikke tage make op på i dag. Det synes jeg nu ikke, jeg gør. Eller... What the fuck? Det lød som en underbarrel grenade launcher eller en impact grenade. Skal vi have snakken? Hvad mener du, Eisen? Ah, den snak. Vi skal have rysepizza. Tror jeg er planen. Ej, jeg er fucking forlodig. Der er nogen, der gør med grenade launcher et eller andet sted. Kan I høre det? Nogen er i gang med en grenade launcher helt ude i den fucking fjerne østen derude. Ikke noget, skal der ikke noget længere. Om man ikke har noget hus med munden med. Ja. Eller også gå ud og hente noget. Skal jeg rydde køleskabet, så bliver enten noget morgenmadsprodukter, brugt mælk eller råbrød.
Nej, hvis du skal være hele weekenden, ja, så det er ret ikke alt for meget. Der kan blive trist og nederen. Det er F, jeg skal trykke, ikke E. Det er det, når man spiller et andet spil, hvor use-knappen det er E, og så man kommer over i Tarkov, så er det lige pludselig F. Det er fucking forvirrende, hvad jeg har noget. Så kan man lige have readjusted. Hvad laver de der? Hvorfor kommer de ikke fucking ned? Like what? Der er en smule for dig i hyggeværet med en grenade launcher midt ude i fucking lavet med en rappel. Der er de her gang med at cheese der. Eller prøve på der. Sidder med en underbarrel grenade launcher eller et eller andet derude og kaster granat efter en eller anden. Det er fucking weird der. Jeg har fundet din mad, kan jeg se. Altså, der er lige open meal der, hvis du er interesseret. Lige sådan en god gang havrerød der. Yummy, yummy. Okay, det her sted, det ser... Det føles en lille smule ud, vil jeg godt se. Frosty som en division er det i hvert fald. Mm. Frosty, hvad fanden er det der? Ikke den der med løven på. Eller tieren. Nej, det er tieren, ikke? Okay, ikke løven, men tieren. Righty. Det var der nogle reklamer med en gang, da jeg var barn, tror jeg det var. Hvor tieren var animeret og hoppede rundt og lavede super seje ting. Cornflakes med sukker, ja. Altså, kan man sige sukker med en lille smule cornflakes, måske. Det lyder mere passende. To be honest. Rigtig mange af de der månedsprodukter, det er bare 98% sukker, 2% et eller andet, you know, hvide. Ja, sådan en stil. Månedsproduktkonsistens, men det er de lige hver især bliver lavet af, om det er majs eller hvide, eller whatever the fuck der er. Vi vælger som hovedingrediensen. Og så er det bare sukker coated som en insane. Der er ikke sådan nogen herinde, så havde det været lige en def der. Og slet ikke klar over, hvor langt jeg selv var kommet der i åbningen. Det var fandme flot spil, det der. Frosties! Ja, ham var der nogle reklamer med, dengang jeg var barn. Da jeg var barn! Prøv lige at høre, hvor gammelt det lyder. Da jeg var barn. Ja.
Det var 1000, da jeg var barn. Jeps. Jeg var barn. Ja, det er fandme mange år siden. Det er helt sindssygt. Faktisk. Fandt mælken også. Ja. Jeg kan ikke blive, hvad der var i den der, så der lige har fået den anden op. Det var et interessant raid. Der var cirka PMC'er indenfor. Jeg fryser, man. Sindssygt. Big Bros Chatterjee. Ah, nej, det er sådan noget, jeg begynder at putte scopes derovre. Lykket ham jo fuldstændig 15 stykker, ham der. Hans Den er helt done, chat. Helt done. Done the head. Helt done. Oh, jeg skal fandme heller ikke det der selv lysende skødeværk på. Okay. Ja, så er der fandme Lonnie. Og der oddsene normalt plejer at skip den, men fordi det er så lang tid siden vi har hørt den, så... Det kan vi godt lige tåle at høre den. Sådan er her ikke engang. Det havde han helt klart været ked af, Annika. Det må han være lidt ked af, faktisk, tænker jeg. Det er bare en banger, guys, der. Hey, er jeg misset ud på noget insurance, egentlig? Nej. Jeg har fået en med insurance. Ja. Jeg så har ikke spillet siden den 6. Bortset fra det. Jeg har ikke spillet Tarkov i 3 dage. Jo, knaller. Tusind tak for at du velkommen meep, til. Meep. Meep, meep. Thank you very much. So, just me. Altså, det nummer her, det er kun på playlisten på grund af Sun. Det er den eneste grund til, at vi har det nummer her på playlisten, det er på grund af Sun. Det er sat med Candy's fan. Ej, vores genbo ude i Funder, da vi boede derude i hus. Nej. Nej. Jeg er stadig meget over det. Jeg er vitterligt stadig fucking meget over det. For du, det er en god sang. Den er faktisk god. Det vil jeg godt give den. Den er faktisk okay. Den er catchy as fuck, den er.
my feet, some shits me. Den er forholdsvis rimelig, you know, catchy. Jeg har aldrig været særlig stor Candice-fan, og jeg tror heller aldrig, at jeg bliver særlig stor Candice-fan, medmindre jeg bliver rigtig gammel, you know. Mens de er stadig aktive, men det tror jeg ikke rigtig sammen, tror jeg. You know. Så må jeg ærligt sige, at jeg var modstander af den, og tænkte, nej, det skal vi fandme ikke køre. Vi skal fandme ikke køre Candice. Men så fik sådan overtalt mig til at putte den på playlisten, og sådan faktisk... den er faktisk vokset på mig siden, vil jeg sige. Den er faktisk ret catchy. At hun skulle være så sød som en Chateau Neuf de Pape. Nej, fordi det er noget vin. Rødvin i særdeles er fandme noget super bittert pis. Jeg er ikke fan af vin. Det skal være fløjtende sødt i hvert fald, hvis jeg skal drikke vin. Og så er det som oftest nærmest ikke. Så vil mange mene, at det er en hån at kalde det vin, hvis jeg skal kunne drikke det. Så I don't know. You know? Ja. Det er heller ikke, I don't know, det er ikke sådan super meget mig, det her underslag. Endnu et Powerstation spawn. Vi får fandme mange Powerstation spawns nu. Også da jeg lavede weekling i sidste uge med extracts, der er der også nær, kun her spawnet nærmest 75% af raidsene, tror jeg spawnet her. Og bilen er her fandme heller ikke den her gang, guys. You mother big. Jeg glemte at loot den her sidste raid, by the way. Feel sad, man. Even. Hvad så lige, når man cirka når at loot de tre PC'er her, så skal man op i vinduet og kigge mod Railway, og så kan man tage, hvis der kommer en løbende derovre, eller kigge ned ad vejen ned ad mod Emmercom, så passer det cirka med deres spawns. Det er cirka timingen på den. Jeg glemmer lige det sidste. Der er det senere, guys. Ja,
kælder. Det var i hvert fald headshot, det der. Han er her en eller anden sted. Jeg tror, han er her, men jeg er ikke helt 100. Han ligger i hvert fald inde i græsstykket et eller andet sted. Det er i hvert fald 100. Og han er cirka her et eller andet sted, det græsstykke der. Yes, indeed. Overvej bare at skyde random shots ned igennem huset. Oddsene, før jeg rammer ham på det der, guys. Nå, hvad tror I, oddsene er, før jeg dræber ham på det der? Jeg fucking er nakker der. Det er ikke ret store. Ah, sing, tror jeg ikke. Oddsene er not in my favor, guys. Men han ligger her et eller andet sted. Han er 100p her et eller andet sted. Yep. Nice shot, dog. Han havde PSO-sko på den, der. Ja. Ja, og jeg blev streamsniped 100p sammen som med os. Jeg har tænkt på, at hans teammate streamsnipede mig. Fortæl mig, han er personen er lige præcis i det vindue der. To kartoffelrækker til højre, Bob. Whatever. GG's. Hey, det talte som jeg er rimelig sikker på, at det var et headshot. Det var fucking godt headshot, det var. Bare pushe ned på ham, i stedet for at blive stående oppe i kasten der. Eller i, hvad er det? Godt pushe ned på ham, i stedet for at blive stående i, nu. Oh well. Nej, tak. Hvad fuck er oddsene, guys? Eller, de er der faktisk, de der er faktisk ret store, vil jeg sige. Hvad fanden spiller vi med? Hvad tager vi med? Vi tager en M4. Det er lang tid siden, jeg spillede med en M4. Det er lang tid, vi spillede med en M4. Lad os gøre det. Hvor har vi SR'en? Den er der. Og den der. Så skal vi have en shaker på. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan tage en hjerne på. Tag den der på. Okay, den giver ingen forskel. Whatever. Det gider vi sgu lige, hvordan det er så.
Det var en fræk lille sag, det der, var. Den kan vi i hvert fald også blive headshotet med. Magasiner. Magasiner. Hvor mange skal vi med? Og så måske en 30 round. 30. Oh. Mechanic! Giv mig en battle mank. Tobias Rahim! Tobias Rahim! Oh, det mener om, vi skal lige restack ammo, guys, fordi jeg spiller også det her spil rigtig, rigtig meget, så de der 3000 bullets, jeg har, det er i hvert fald ikke nok til at swipe. You know? Det kan jeg da i hvert fald ikke overleve på. Hen mod wipe, det kan jeg da i hvert fald ikke. Yay, 19.689 XP for en så ringe quest, som det er. Holy. Og så fik jeg det lort der i reward. Det var faktisk tæt på det ikke engang var. Jeg tror, jeg mistede flere penge på Crafty Shambo, der end jeg rent faktisk fik i rewards. Det er better than nothing. Ja, ja. Jeg har kun et mål indtil videre lige nu, som det er i det her wipe, det er at blive level 60. Bare, you know, skal bare være level 60, så er jeg egentlig lidt ligeglad. Jeg gider ikke op at skære op og ramme level 69, og igen, det tager alt for mange raids. Skal vi op omkring de 3000 raids, eller sådan noget, 2500 raids. Jeg er simpelthen for lang vej. Jeg gider ikke så meget, at jeg skulle heller ikke spille Tark of i øjeblikket. Kan jeg godt mærke, at jeg virkelig kørt død i det. Den M4, den er fucking sexy at se på. Yo, what's up, Cypher? How are you doing? Lidt crazy at se, jeg sidder der fuldt lidt med her de sidste par dage, sådan hister her, når jeg kunne se et pæssel, han er i gang med sådan et 5-dages kappa speedrun. Og sidst jeg lige så ham tidligere i dag, der var han level nummer midt 40'erne eller sådan. Jeg tror egentlig, han har langt de fleste af kappa-taskene færdige efterhånden. Men han manglede en del levels for at være der. Skal du ikke presse på for det? Nej, no, men problemet er bare, det er lidt svært at altså streame sammen med os. Det er også det, jeg skrev på småt rum. Jeg struggler enormt med, hvad jeg har lyst til at spille, og endnu mere, ikke så meget andet selv til, hvad jeg har lyst til at spille, men endnu mere, hvad jeg har lyst til at spille på stream. Altså, jeg gider sgu ikke spille. Der er dage, hvor jeg bare ikke gider at røre takker, og der er dage, hvor jeg har lyst til at røre takker. Det er sådan lidt en 50-50 dag. Så jeg er virkelig brændt ud på det her spil. Hvilket også man kan se på mængden af streamede timer i februar måned. Og men der også var nogle andre ting i februar måned, der gjorde, you know, jeg ikke havde begrænset med tid at streame. Wiping Factory with a Keta. That's always a pretty good entertaining. That's always pretty entertaining, Cypher. You know, a Keta is pretty fun on... There's one of the bullets for the Keta that does quite a significant amount of leg damage or flesh damage, and that one is it's pretty fucking OP when shooting in legs. Så. Med alt det, der foregår med, at jeg er nødt til at tage overlov for min uddannelse, jeg kan gøre den færdig og komme på dagpenge og være i det her, you know, ledighedssystem igen. Og skal...
Fordi jeg har været ledig så lang tid, så skal jeg ud i praktik her inden for, jeg tror, det bliver slutningen af den her måneds tid, i hvert fald. Eller i hvert fald i løbet af den næste måned, om igen, og det bliver højst synligere inden for de næste par uger. Til gengæld så de steder, hvor jeg har, hvor vi arbejder lidt på at komme i praktik, det er måske steder, hvor jeg måske kunne komme i praktik senere hen, i forbindelse med min uddannelse måske, så det er ikke helt. Det er ikke bare sådan noget, jeg skal ud og stå og sætte klips i, eller you know, samle skrald ud på gaden, eller en eller anden latterligt pis, hvad man nu ellers skal finde på. Så det er noget, der giver mening. Jeg glæder mig lidt. Det kunne være lidt fedt. Men jeg er også bare lige, hvordan jeg skal få det hele til at hænge sammen med, med arbejdstimer, og fra transport frem og tilbage, og you know, streaming, og om jeg overhovedet skal streame, og sådan noget. Det er bare... Det var lidt frustrerende og irriterende, ikke? At lande den praktikplads så højt, så jeg kunne gøre min uddannelse færdig. Så nu skal jeg igennem alt andet system her i stedet for at kunne komme derhen, hvilket er pisse irriterende. Der er rigtig meget, der har været rigtig meget i løbet af de sidste mange måneder, sidste halvårs tid, som bare tager rigtig, rigtig meget af min fokus og energi og overskud. Og det er gået rigtig, rigtig meget ud over streams i dels i det meste af februar. Det er fucking spawn her igen, guys. Det er så godt nummer, det der, men Rohan, du skal lige tige stille nu. Jeg skal lige dø til en SQS-skud på den vej. You know, bare headshots, extract, go again. Jeg kan putte hænder, så kan jeg få en saliva ud af det. Anyways. Åh, han flytter sig, guys. Det gjorde han da til gengæld, ikke? Men ham derovre, han har 100 pæne ven. Leonard, were you lying over in the bushes down to the right here, or where the fuck were you? I'm in, guys. What are you doing? Oh. Oh, no. Level 5, guys. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. No.
Skubsjukov så prodame. Why am I so bad, guys? Holy shit. Fuck, I said all. The fuck? Rusty? Very, very rusty. Mucho rusty, yes. Mucho. Very rusty. Spiller heller ikke ret meget Tarkov i øjeblikket. Jeg tror, det her er vildt, at den periode, hvor jeg spillede mindst Tarkov nogensinde. Siden jeg startede med at spille Tarkov. Kun er lige da jeg var indlagt, eller, you know, i der par gange, jeg har været indlagt på sygehuset. Fandt mig ikke meget Tarkov, jeg har spillet den sidste lang stykke tid. Det har virkelig været fraværende. Der er en lommelygt her, kan I se det? Der er en lommelygt. Jeg ved ikke, om en skæf, der har lommelygte på, eller andet, eller hvad fanden det er. Der er i hvert fald en, der render rundt med en lommelygt derinde. Som her. Jeg var ikke nede i kælderen, men det plejer jeg faktisk heller ikke at have omlæg på. True. Oprykt BP-magasin i. Der er ikke magasin med BB-skuden af. Det lå i. Hello, motherfucker. Yo, hi, Tower. What's up? Faktisk, så er det faktisk lige før. Jeg vil faktisk vil sige, at det vejer mindre, hvis jeg gør sådan her, honestly. Ja, det vejer faktisk mindre, fordi jeg ikke fordi jeg lige shrink, så vejer våben mindre. How are you doing, Hightower? Så vejer det faktisk mindre end at have dem inde i mit inventory. Jeg fik ikke tændt frem i øje. Oh, det er lige der. Zombie og bygge ting. Ja, og det er fucking hyggeligt. Det er nice. Det er, at Starfield har fået release date. Har en del, ikke? Nu skal den til dig. Starfield har fået release date. For mig, der ødelægger biler. Ja, de er også pænt nemme at ødelægge, vil jeg så sige. Hvis du bare rammer bagenden, du skulle se den ikke dag i morges, der vil lige lave lukket på. Og han bare jagtede bilen fra huset, der hele vejen ned til vandet. Det er bare tivet. Det var virkelig, virkelig morsomt. Det var super komisk. Der er nogen her loot. Jeg tror, det var de lommelygter, vi så.
finder, hvad det her loot. Jeg må gerne få wires i dag, hvor mange gange. Og vi hørte også gille her faktisk, by the way. Uh-oh. Anka. Jeg har ikke rigtig hørt kilder her tidligere. I starten, eller var det sidste raid? Det var sidste raid, var det ikke? Det var det raid, jeg døde i, tror jeg egentlig. Hvor er jeg? Tænk, ja, fornuftigt. God tur, ikke? Lige så for det overstået. Godt shot, den der. Så det er helt vildt. Jeg kan slet ikke på varmen. Det er helt vildt. Jeg burde nok lige at skifte tøj. Den der var ovenpå. Den shotgun. Nede bagved. Kom det der. Det er så åndssvært, at jeg kan høre lyden af bedre ved Emma, kom man ikke her ind i center. Fuck, jeg fucking julemanden! Oh, fucking julemanden! Stedet ovenpå et eller andet sted.
spændende at se, om vi bliver stream snipe, guys. Come on, man. Eat that for fuck's sake. Hold on, I need to go. Foran i gang med at stash-shitte den i Foran i gang med at stash-shitte den i køkkenet. Fuck off, Scabby! Jesus Christ, der går langt fucking PMC rundt lige dernede foran dig. Skyd efter ham i stedet for. Han var lige der. Han var fucking lige der, PMC'en, guys. Og nu afslutter han fucking skæft mig. Det er 10 ud af 10. Wait, what? Wait, what the fuck? Han ramte mig instant headshot igennem hjelmen. I skød på hinanden, by the way. Så var de to fucking pussies, der bare sad i et hjørne. Altså. Come on. Så han instant headshot af mig. Det er fandme lotto, der. Jeg tror, at anden skud, der headshotter han mig. Holy fuck. Lucky.com. Jeg tror til gengæld, at jeg headshotede ham den anden, hans teammate. Fuck, han var lort til at ramme, mand. Hvordan, jeg havde stået helt stille foran ham, han skød lige forbi mig. Lige foran ham stod jeg. Og så pis, og så fyrte han bare den bullet, der er lige ved siden af mig. How? Bro, misser du den der? Legit, jeg var lige fucking foran dig.
That's impressive. That's fucking impressive. Men ja, ham der med pom-pom-hatten, han sad bare som en lille pussy i hjørnet, gjorde han. Like, what the fuck, bro? Han sad bare inde i hjørnet og var helt, you know, gået en pussy mode. Hvorfor har jeg to af den samme preset, guys? Hvorfor har vi to af den samme preset? Jeg tror, jeg har flere af dem der bare nu, ikke? Jeg skulle lige sige, hvorfor kan jeg ikke finde 30 mm magnet? Det var fordi, det var der. Så det er en skam, at de lige har ikke noget for damage hinanden lidt mere. Bare lige ny mere, by the way. For de skød på hinanden, de to. Det var helt fedt. Jeg fik de to ude på vejen, ude af power, og så også den ene af de to der med et headshot. De to der, jeg dræbte inde på rulletrappen, eller også ham inde i pizza. Dræbte jeg med et headshot, kan jeg se. Oh well, unlucky guys, unfucking lucky. Jeg burde tage noget mere tøj på, guys. Jeg fryser. Efter det her raid, guys, så skal jeg lige have en trøje på. Jeg kan faktisk godt nå at hente en trøje. Kan jeg nå at hente en trøje, guys? Jeg kan godt nå at hente en trøje, kan jeg? Ved ikke, guys. I direkte fra vasketøjstativet. Perfekt, guys.
Han kommer lige over nattøj. Ej, hvor er det bare timer til rette langt, det der er. Jeg skal lige rette det arm her. Maybe? Maybe hvad? Ui. Var det lige noget hår, der skulle med os? Ej, jeg kan ikke spille med korte eller med lange ærmer. Jeg fryser. Tager en lang ærm på, for så hive ærmerne op. Fordi jeg kan ikke spille med lange ærmer på. Det er fandme counterproductive, der, guys. Jeg er fandme dum. Når de kommer til søgget. Vi har sikkert spawn den vej derude, og vi har spawn den vej ned af. Så spørgsmålet er, om de vælger at løbe imod os eller væk fra os. Du kunne faktisk potentielt også have et deroppe. Nogen, der har rykket i strømkontakten nu. Ja. Det er klart, at nu spawner jeg ikke dernede, så er der ikke nogen, der river i strømmen. To naked dudes, der løber rundt, og en, der står tilbage og holder vinklen. Jeg ser en videre counten der også, der kun rammer, der ramte alle skud på nær nu et eller to sendermass, by the way. Som i alle var sendermass. Yeah, I don't know. Maybe legit, maybe not. I don't know. Hun kommer i hvert fald ikke til gode, når det er en non-evdig account. Skal vi bare sige det sådan? I have no idea, guys. Fucking idea. Hello, motherfucker. Jo, Boston. Jeg har ingen fucking idé, om han var legit eller ej, guys. Men eller i hvert fald ikke, om tyven kom til gode, vil jeg sige, på den. Det var fucking weird, men weird på. De der naked dudes, der løber rundt længere ned ad vejen. Så so legit. Vi taler bare snakke. Først og fremmest Valby bare. Ja, hvad skal vi så spille med, guys? Nu har jeg prøvet dem 4 end 2 gange. How you doing, Boston? Hvordan går det? Det er længe siden. How are you doing? I don't know. Jeg ved det ikke, Gassen. I don't know. Der var noget sås over det der, og samtidig så, I don't know. I have no idea. It was weird. It was all sorts of weird, you know.
arbejder her, går det godt. Det er jeg glad for at høre. Jeg kommer ikke til at bruge dem. Jeg kommer ikke til at bruge dem der, by the way. Not using those any longer. Hvad skal vi spille med, guys? Det her, det er min store issue med tanker hver eneste gang, jeg lukker det fucking spil her. Jeg har ingen fucking idé om, hvad jeg skal spille med. Alle våben er kedelige. Jeg har overspillet alle våbne, you know? Selv dem, der er kommet med for ikke ret lang tid siden, er også overspillet. Kører vi en SR? Kan vi prøve en SR 25, guys? Så må vi hellere med at være så fucking aggressive hos pushes, by the way. Det var nok også lidt det, der fik mig dræbt der. Ja, you know. Det var måske lige en tand for aggressiv, det der op der også. But you know, guys, you guys know me, shift W. It's the only way. Jeg kan godt høre, Boston, er du stadig på det landbrug der? Er det stadig der, du arbejder? Sure, by now. Jeg kunne spare mig penge på en sure shit. Yep, nice, Boston. Det har du fandme været i lang tid efterhånden, hva'? Når det egentlig kommer til stykket. Næsten 9 måneder. Hold kæft, er det så lang tid, Boston. Jeg kan godt huske den dag, du sad på Discord. Jeg mener, du sad på Discord som en stakkers, den dag, hvor du fik jobbet. Det er ved at være lang tid siden. Ja, det er så, jeg må sige, det er nice, det er fedt, det er godt at høre. Det er fandme godt at høre. Ui. Gud, det var mig. Gud, det var mig. Two seconds. Det ved jeg godt. Holy fuck, guys. Jeg hænder lige en juice break. 2 sekunder.
Hey Blue. Holy fuck, så kan jeg bedre forstå, hvorfor jeg var så, you know, itchy. Jeg havde fucking lavet blodsukker. Holy shit. Det er aldrig godt, når ens siger det der. Jeg har lige en tur til at lægge større tilbage igen i går på en traktor. Så det er en lang tur. Jo, Syran, what's up? Det skal du lige lade være med. Jamen, jeg prøver også lidt. Jeg prøver at stoppe, men ja. Ja. Det er ikke godt, når den er dernede. Den skal helst... jeg skal helst gerne være på omkring de 5-5,5. Når den er lav. Så ja. Det er sketchy, det der. Det er også lige kvær en halvanden juicebrik. Jeg har matching bug samtidig med os, guys. Det er lang tid siden, jeg prøvede at have en matching bug. Små 11 timer. Holy fuck, det var lang tur på bussen. Og så på en traktor. Holy shit, man. Jeg håber, radioen spiller noget godt musik undervejs. Ellers var det godt nok død. En task. Helt sikkert bare kan starte spillet den 3-4 gange, for det her overstået. You know, ellers bliver det ikke godt til. Jeg er matching bug, så det er, you know, ligesom bare restart gamet. Og Nick, han købte snøfler til mig inde i Basal i dag. De har tilbud på en pakke snøfler med 10 snøfler i til 10 kroner. En krone per snøffel, det er fandme billigt der. Så han købte 4 pakker, så tog han sådan en pakke med over til min bror. For at bestikke ham med kaffe. Eller for at bestikke ham, så han kunne få kaffe over min mor. Jeg er ikke vild med, at man giver dem snøfler væk. Det er fandme tæt på. Det er fandme tæt på, det er skilsmissegrundlag, det siger jeg bare. Spotify, det kan noget. Ja, det håber jeg. Det håber jeg lidt, bossen. Frygtet, elskede eller frygtet. Så har vi så bare bokken her i stedet for. Det her spil, ja. Der er så mange irritationsmomenter ved at spille Tiger, nogle gange, at det bare ikke helt føles som, at det er worth. Honestly. Der er så meget ligegyldig waste of time i det her spil. Han må også gøre bestikke mig med snøfler for kaffe herhjemme. Jeg tror, det er lidt langt for ham at gå, det spørger Blue, men ellers ville han sikkert holde dig op på det. Ah, og så starter Tiger lige op i window mode. Holy shit, hvid skærm. Jesus Kristus. Snøfler er fucking godt der, guys. Snøfler er mega godt. Så er det et godt tilbud. Ja, jeg skal nok sørge for at snøfle med blues der. Don't worry. Snøfler er freaking godt, though. Like, freaking godt. Hvor påstå, at snøfler er sådan blandt min favorit, hvad skal man kalde det, kage-ish-agtig? Er der noget, man skal kalde det? Jo mere det, laver dem næsten bedre. Jeg har altid været mest til snøflerne. Jeg kommer, jeg ved ikke, kan I huske det her spil, guys? V-Rising, jeg ved ikke, jeg spilte det en lille smule på stream, ikke? Jeg spilte det en lille smule på stream, nemlig, da det blev released på Twitch.
Der kommer en kæmpe update til det nu med et helt nyt større område og alle mulige ting og sager. En masse nye ting og sager. Man kan bygge sine slotte op i, op i flere højder og sådan noget. Det overvejer lidt, om man skal genbesøge det på et tidspunkt. Det var lidt, lidt cool, synes jeg. Det var faktisk et meget godt spil. Hey! DLC, man skal betale for. Nej, det er en opdatering til, altså, you know, update til spillet. Det er stadig under beta. Eller det er i beta, early access, om man vil. You know. Det var lige udspillet. Nick, Egert og jeg har faktisk spillet på. Har spillet det her. Og faktisk ikke det her. Og hvad det hedder, Catplay Games, tror jeg udvikleren har. Catplay Games. Ja. Okay, de har kun et opslag, hvor der... Vi tager den lige på Steam, så guys. Yeah. No One Survived. Vi har spillet det her spil, No One Survived, på de sidste par dage. Det har faktisk været ret godt. Det kostede, like... Det var sådan noget early access noget. Det er sikkert et fint billede af mig. Det var sådan early access, koster 16,5 euro, early access, det er lavet af et, you know, asiatisk studie. Og det er sådan et, you know, you know, vi prøver det, og så refunder vi det om en halv time, time eller sådan en stil. Og vi har ind med at spille, jeg har spillet i 33 timer nu. på 3 dage, jeg har spillet 11 timer om dagen nu i 3 dage eller sådan en, eller 2 dage. 2,5 dag. Det er fucking godt. Det er faktisk overraskende godt, taget betragtning af, taget betragtning af hvor tidligt det er i udvikling. Så. Det er... Det er faktisk ret godt. Det er faktisk endt med at være overraskende godt, det her. Der er sindssygt meget at give sig til. Der er real physics building. Jeg byggede noget i går. Jeg har ikke fået noget måde til at kollapse endnu. Det er positivt. Jeg har ikke fået noget til at kollapse endnu, mens jeg har bygget. Så det er også lidt fedt. Det var faktisk meget godt. Det var faktisk en af det, jeg havde planlagt at streame i dag. Fordi jeg egentlig ikke havde spillet Tark Off, men, you know. Det er okay. Det er faktisk en... rimelig positiv overraskelse. Jeg spillede det her for en tid siden, det tror jeg, jeg har snakket om, guys. Demoen til Project Quarantine. Det er et total copypasta af Tarkov. Hvad hedder det? Med våbenmodding-system og alt muligt ting og sager. Inventory lidt eller Tarkov. De her ting og sager, men I er på Unreal Engine i stedet for. Jeg har spillet demoen. Det har lang vej nu, men det er stadig godt. Altså, det er ganske decent, vil jeg sige. Så det bliver lidt spændende. Det følger jeg lidt med i, det her. Det er noget tid siden, jeg har fået noget updates. Jeg gider ikke at backe det på Kickstarter eller sådan en stil endnu, for at jeg kan få adgang til... Jeg tror, det er noget super alfa-agtigt. Altså, tidlig alfa, vi er i. Og det er heller ikke i early access endnu, så... Der er bare en playable demo, og demoen er fin nok. Det er Tarkov i, på Unity eller på Unreal Engine i stedet for. Men det ser ikke ud, som om det bliver multiplayer endnu, det jeg mener. Det ser ud til, at det kun er, you know, PV og co-op-ish, maybe. Du kan ikke have co-op i demoen, men... Jeg tænker, det er det, det skal være på sigt. Jeg tror, det skal være en PV-version af det på Unreal.
Men det følger jeg lidt med i, for det glæder mig lidt til. På sigt. Så har jeg et par survival games, jeg følger lidt med i også. Og Stalker 2 til december, hvis det holder. Og Dialect. Og fandt var det ellers, der var et andet spil også, jeg følger lidt med i, som jeg også glæder mig til. Men jeg tænker nok, skal blive godt på sigt. Spændende. Men det der noget om survival, det var faktisk overraskende godt, egentlig. Den synes jeg meget, man kan give sig til. Nå ja, den her er 25, og lige her, det skulle være en M4. Det var godt, vi ikke rende hen der og fuld auto nogen. Prøve fuld auto nogen, så. Ingen guys. Holy fuck, det er ikke i stjerne, man. Det er helt vildt. Jeg har taget for nok juice, guys. Yo, man. How goes? We climbed the night woods. Nice. Well fucking done. Det kan godt være lidt en opgave at finde rundt på Woods 2.0, guys. This is not good. Hallo, telefon. Ja, der sidder en sensor nede over, når du gerne må læse. Ja. 2.0, guys. 2.0. Juice. Jo, men jeg fik 240 forsøg. Åh, nej. Nej, jeg håber lige, det her det gør trækket, ellers så jeg skulle tage den i og rime efter mere om juice. Jeg er lidt kritisk, guys. How you guys doing?
vi er flere. How are you guys? How are you doing? How are you doing? Doing, doing. Oh, jeg kan da putte nogle bønner i den der. Det er fucking svært at spille. Nick, han er hjemme. Jeg har også lige givet ham besked. Han må godt lige være med, så just in case. Jeg har en juice break mere endnu. Men, ja, bare rolig. Jeg kan nok lade være med at besvime på stream. Famous last words. Nice and slowly at I. Yeah. Slow and slowly. Yes. Det er ikke nemt at spille, når jeg sidder sådan her. Jeg ved ikke, om I kan se det på kameraet, som det er lidt lille. Men når, hvis jeg sidder stille, så ryster mine hænder. Sådan her. Det er altså lidt svært at holde ved mus-tastatur, når man sidder sådan her med musen-tastatur sammen. Sådan her. Plus at det, der sker, når jeg har så lavt blodsukker, som jeg har nu, det er også, at den her, hvad skal man sige, evnen til at overskue ting, og det her tænkt rationelt, den forsvinder bare, den siger bare ud til højre. Der er lige et meget, meget lavt blodsukker. Nu har jeg drukket næsten to hele juicebrækker. Det er fandme sjældent, jeg skal drikke to hele juicebrækker for at få min blodsukker op. Normalt er en halv til en helt nok. Ja, når jeg var helt nede på 2,1, da jeg målte første gang, så... Men normalt så plejer den at være 6-7 stykker nu efter en enkelt juicebræk på den tid, fra jeg drak den første til nu. Den kommer ikke op af, den er kun kommet op på 3. Det er lidt alarmerende. Den stiger så langsomt. Ja, der spiser en snøfløj eller muligt undervejs i løbet af eftermiddagen. Jeg har fået taget for meget insulin tidligere i dag, tror jeg. Som jeg. Måske får klikket lige en tand eller to forkert på pinden. Trust me, that shit happens. At man lige står der og tæller klikkene, fordi så ved jeg cirka, hvor meget det får mit blodsukker til at falde med. Nogle gange så er det ikke korrekt, eller også bliver man lige forstyrret, mens man gør det, fordi man selv mister mere sådan en nikstaler til en, eller... Øj, fuck, jeg kan ikke få lov til at... Jeg kan ikke få lov til at skubbe den derfra. Så får man lige trykket den to eller en gang, eller for meget. Oh my fucking god, bro. Hvad sker der? Holy shit, man. Han var fandme sur. Ja, life as a diabetic one. Yay. Der ligner mit blodsukker over et døgn, det ligner en Tour de France bjergetrappe. Ja. Det er gerne sådan mit blodsukker, det ligner. Det ligner sådan en Tour de France bjergetrappe.
giver lidt nogle udfordringer i hverdagen gerne. Nogle gange gør det, andre gange gør det ikke overhovedet. Der er det bare, whatever. De fleste gange, der giver det fandme nogle udfordringer. Det er mit andet job, by the way, guys. Det plejer jeg at kalde det, fordi det er fucking 24-7 job. Han syger på sit blodsukker, og regner kulhydrater ud, og regner insulinmængde ud, og bla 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 det her. Det er virkelig noget sucky shit. Så vi bliver ovenpå, eller bliver nedenunder, eller vi skal løbe ovenpå. Jeg føler, der er rigtig mange, der løber ovenpå i øjeblikket, når jeg spiller Instincts. Der er virkelig mange oppe i øvre etagen. Det er den, der plejer at være. Jeg tænker, folk det på grund af lydene, eller folk helst vil gerne være ovenpå. Så hvis I kan høre nogen, så er de kun være samme etage eller nedenunder. Og hvis I spiller her, så kan de være potentielt alle tre etager, you know. Han vil i hvert fald bare fuck det samme som der gang. En død der også. Jeg hører ikke de andre her, så du vil bare... Reisha! Der lå lige her, man sidder lige foran. Først når han har man skudt op fra her, eller er ham der, eller... I know. What the fuck did Delios? Looted. Han har også dobbelt gun på. Han havde også... Au, han har ikke found the raid. Han er 5-45. Han er 5-45. Okay, jeg er helt forvirret nu. Okay. Nu er jeg faktisk lidt forvirret. Yo, Kasper, what's up? Jeg er lidt forvirret, chat. I feel like we might have a rat somewhere, chat. Som vi ikke lige helt har fået styr på. Maybe, ja. Yeah.
hvad skete der for den lyd? Jeg hørte ham løbe ind og ikke løbe. Tak, lyd. What the fuck? Der var rotten, guys. Holy shit. Den rammer kun fucking center mass, guys. 3 gange i forex. 3 gange i armen. Og så tog jeg ben, fordi jeg strafede og sad på crouch. Utroligt, så mange center mass skud, folk laver. Og det fuck, jeg hørte ham, så må han løbe ind i Mantis. Og så løber han til venstre for mig, i stedet for højre for mig. Og jeg hører ham kun løbe til højre. Der bliver yder med, but fuck the sound, der jeg gjorde. Ak ja. Lige kom hjem og åbnede og tager op til at få en weedie med at skyde 110 skæft. Spiller lidt af en skæft, vi han ventede med en shot. Nu sidder 110. Sweet fucking skæft. What the subscribed for 26 months. Fuck. Det er fandme mange skæft. Jo, Kat, tusind tak for resubbet. How are you doing? Jeg så, du spillede Rust for den dag. På Steam. Det er heldig med, at du har en hel uge til det. Det kan godt, det kan du godt nå. Selv på Shoreline kan du godt nå det. Altså min weekly er lige nu, at jeg skal skyde 25 PMC'er med headshot på Interchange. Og det går cirka så godt, at jeg er død, hvad, 4 rates eller sådan noget, ud af 5 nu. For ikke strikt det første, så er jeg død i 4 træk nu, eller sådan noget. Det siger også lidt om, hvor det her spil, hvor det var. Når vi rammer wipe senere en gang til sommer, så skal der ikke være så meget som en fucking case tilbage, men der er inventory, tror jeg. Hvis ikke jeg bare deleter det selv. Det er Tino, der spiller på min Steam. Ah, jeg tænkte også, dig og Rust, det var måske også... Der var noget, der ikke stemte helt overens der, men you know. Never know. Først så vil vi bare skulle stille en Janders backpack, guys. Hvad siger jeg til den? Skulle stille en Janders? Så tage en DVL med. Lav. Der er mad mos. Det var vel sjovt nok, at han ikke var det. Lige kom hjem og i gang med malerprojekt hos svigerforældrene. Ah, I see. Hjemme et, eller bare sådan i et værelse, eller hvad? Så 110 skæft på Shoreline virker ret langt væk. Du har 7 dage til det, Kasper, så jeg mener, du kan godt. Du kan sagtens finde 110 skats på en hel uge, men det kræver så også, at du nærmest ikke laver end at spille Shoreline. Hvis du virkelig roamer rundt på Shoreline, så vil du godt få mellem 5 og 10 skatkills per raid. You know, lidt altså heldig med spawn og sådan nogle ting. Jo, skyt. Så det kan godt lade sig gøre. Der er trods alt dobbelt loot... Ja, lige præcis. Har det nu været dengang, så er det nemt nok. Men over ved double loot våbenboksene, over den sten derovre, marken ved lastbilen, ved truck, er altid bare skæfts begge steder. Der er skæfts nede i village nu. Sjældent gang med et par stykker, 1-2 stykker. Der er, mellem Skaff Island og Tunnel, er der checkpoint, der kan være en eller to skæfts. Ude på øen kan der være et par skæfts.
gasstation, et par skæfts, powerstation, i stort næsten altid to sniper skæfts plus det løse, det samme op bagved, op ved bunkeren. Så har du altid en stak op i selve resort, men det er måske ikke det bedste sted at gå op, hvis man skal bare jagte skæfts. Og så har du altid over ved Road to Customs, vejen Road to Customs, og så ned til det militære tårn nede ved det gamle CCP-extract. Der nu er Railway, hvor der er så stasje og sådan noget. Der er der i hvert fald også altid gerne en op til en håndfuld. Og så er der selvfølgelig nede på pier også, hvis man heldig. Der kan også godt være en 2-3 stykker. Men altså, det kan godt lade sig gøre, men det kræver også, at du er heldig med spawn, med dit spawn og de spawner, og der er ikke andre, der er kommet rundt. Selvfølgelig også bus station, så hvis du roamer rundt sådan på zigzag og backtracker en lille smule, sådan et du, så kan det ikke sagtens lade sig gøre. Men der er også ved Spine faktisk nu. Dem har de også re-enabled. Der er faktisk mange steder, hvor der skæves på shoreline, når de tænker over det. Men man skal så også, det der er med shoreline, det er, at man skal løbe meget fra side til, altså man skal zigzagge igennem mappet. Og det kan helt klart være en fordel, når man spiller shoreline, altid en SJ6 stemme med. Pop en SJ6 stemme fra starten af, eller en melodonin, at man så har mad med. Det ville så nu have uanset været på shoreline, for det er så sindssygt svært at finde mad på shoreline, synes jeg. Og så bare zigzag i mappet. Og så kunne du nok godt finde 110 skaps på. Og kunne du sagtens finde 110 skaps på nu. Så kan det godt lade sig gøre. Men det kommer også den bombe, gider man virkelig at spille, you know. Gider man virkelig også at spille shoreline så meget? Jeg havde ikke givet den, det tror jeg. Jeg tror sgu ikke, jeg havde givet den. Jeg skal faktisk tisse som en sindssyg. At det her cold juice, jeg drukker den, nu skal jeg tisse helt vildt. Denne dag for 5 år siden. Vanessa er hårdt ramt af feber, snot og hose de dage, så det at ligge ned er ikke sjovt. Det kan bare ikke sjovt syge. Åh. Men nu held i den her, bro. Se, det er det, jeg mener med det spawn her før, guys. Det her spawn, det er fucking åndssvagt. Prøv at ikke kunne spawne om på rampen, når der er også nogen, der spawner herude samtidig med. Med til os. What a nice guy. Og en håndgranat. Ja, yeah, helt sikkert ser jeg. Der er rigtig mange, der er min band på det seneste. Eller, jeg tror sgu ikke, det er fordi, der er så mange flere, der bliver bandet, end der plejer at gøre. Jeg tror bare, det er fordi, BSG poster listen, og så lader det virkelig lige pludselig, som om de bander rigtig mange. Jeg tror, det er den, du har gjort hele tiden, eller i hvert fald tæt på. Og jeg har også sådan lidt givet dem, de bare postede der screenshots af, og de bare poster de screenshots af de der bandlister fra Google drev af. You know. Bare for at få os til at tige stille med der cheater issue. Eller om de er reelt, altså om det er opfundende. Jeg gik derhen.
han er fucking væk fra mig. Der er så mørkt der, jeg kan ikke se ham. Han gik lige der. Han var lige skubbet et kort øjeblik. Back on almost dead. Uh-oh. Der er en, der løber derinde med furniture. Eller også var der en skæft, der løb ind og løb ned. Der var i hvert fald noget, der løb på rulletrappen herinde bagved. Og det er jo ikke den, der han løb på. Det var en skæft. Og de to, der lige er under. En god fight ud midt på highway, guys. Det var, at jeg skulle hoppe ud efter den. Det tænker jeg. Der er nogen spinner herinde. Rigtig, vi skal løbe lidt åbent her. Lige når han nu kommer. Der er et eller andet, der spinner derinde bagved. Jeg ved ikke helt, hvad det er. KMC eller fanden der. Det kan også være nede i kælderen, for jeg kan høre skæftene spinder nede i kælderen her også. Det der. Slip knappen for shift. Eller for W, når man løber shift. Hold on, whatever. You know what I mean. Ja, ja, slip, så man bare slider afsted. Fik du handlet, Eger? Han er boller, men han pålæg. Ja, okay. Det er jo en skæft at løbe der. Hvem du skal rige? Jeg har fucking misset, guys. Den der slik var herude, så jeg er næsten sikker på, at du var herude, vi hørte. Ikke herude, Jabs? Var det godt nok helt i den anden måske?
Det var mig, det lå der. What the fuck? Jeg troede, det var... You know. Lootboxer, det der, der lå på sjoven. Interesting. Det ved den, guys. Den skuffer aldrig. Der er ingen snacks, man skal hjem i weekend, så må ikke, der ryger noget der. Åh, lidt guf. Og lidt guf til, når jeg skal hjem. Nå ja, du har det torsdag af. Damn, guys. Åh, hvor er man det der teleporteret? Hold da fuck, han teleporterede over den skæft der. Ja. Not like this. Det var i hvert fald killer, det der, guys. Der var nogen, der fandt killer. Fuck den. Det er den der. Hvor det bare, vi siger farvel. Kan vi ikke bare, guys? Det kan vi ikke bare, ikke? Eller det er et win. Jeg tror, det var over 2 headshots. Ham, der lå nede nu, der var jo en headshot. Jeg ved ikke lige med ham den anden. Ja, ikke? Jeg synes også, det lyder som en rimelig fornuftig idé. Og jeg starter nogen, der har fundet kælder der. Holy shit. Ribidoo.
headshots, ikke helt 100. Var det kun et headshot? Var det ikke kun 5? Og når det var 2 headshots. Holy fuck, jeg headshottede ham nu der, guys. Enig. Han der pushede der. 10 ud af 10. GG's indeed. Det var fucking crazy. Han skulle ramme mig en gang mere, da han ramte mig i Forex første gang, så var jeg død. Og kæft, min Forex, den var rød, hva'? Både er oppe på. Nice. Ja, yeah. En eller anden dag også, guys. En eller anden dag, så får jeg den der quest gjort færdig. Trust me. Trust me, chat. One day. Oh. Jeg har lov til at købe dem alle sammen. Er der over en? Ej. Guys, jeg hopper lige ud tisser. I need to pee. BRB, guys!
Så lige om lidt, guys. Eller mindre, som I siger, så jeg kan høre, at Nick han tager pizzaen ud af ovnen. Nu tog jeg trøje på, fordi jeg havde det varmt, guys. Eller fordi jeg frøs, nu har jeg det varmt. Nu sætter jeg hårdt op i en hesttag. I know. Det er det her termometer her, der ikke lige virker i dag. Det var en dårlig hesttag. Den er skæv af helvede til. Og knolden sidder træt sted. Den er løs. Og se. It is what it is. Det er vi nødt til at afbryde D&D, men det er vi altså lidt. Jeg tænkte ikke, at vejen er okay. Jamen, det er for at få det væk fra nakken af. Rigtig meget af min kropstemperatur bliver faktisk styret i nakken, så hvis jeg har det varmt i nakken, så har jeg det generelt bare super varmt. Og det er mange andre, der faktisk sætter mit hår i hestetal for at få det løftet fri af nakken. Og det er det ikke rigtigt. Det sidder faktisk i nakken. Når jeg satte en dårlig heste her. Det er træls, når den sidder for løs, faktisk. Og så kan du mærke, hvordan hårdt det er sådan bølger fra side til side, når man værer hovedet lidt. Det kan godt være lidt irriterende. Hold, der er nogen her. Der er ikke sådan, der er nogen spawn herude. Meget nemmere uden hår. Ja, jeg tror sgu ikke, jeg vil være ret kønt uden hår, honestly. Nu skal jeg godt lide mit lange hår. Til den længde her. Ja, når man slår på streamen. Ja, ej. Jeg har brugt på ryg, dengang jeg startede. Jeg begyndte at gå ud som mig selv. Der havde jeg jo kort hår, og der skjulte man det jo sindssygt langt tilbage. Både for alle mulige, og nærmest også næsten mig selv. Men at det at bruge en par ryg, det er bare ikke en option, jeg har lyst til. Løber den vej ud af der. Jeg tror, det løber ovenpå. Ikke helt sikker. Det er min fucking lang tid. Ja. Jeg havde paryk der. Det kræver så meget pleje af den paryk, man bruger, og styling af den. Plus at det er fucking dyrt, hvis du skal egentlig ikke bare ligner sådan en party af plastik paryk fra hobby-shoppen til 80 kroner eller sådan noget stil, Det der med at komme ud med en måske hårmæssigt fin, pæn paryk, der bare er lige så skinnende som et spejl. Det er bare ikke godt. Det ser ikke ret naturligt ud, nemlig. Dukke hår er lige præcis, og det er bare ikke naturligt. Hvor er det henne? Det er ude ved Emmerkommegas. Og
det var den port, jeg brugte før, han den var meget dukkerhårsagtig, you know. Det var ikke, det var ikke jordens bedste. Tak skal. Papir havde været bort, havde været at foretrække. Men vi kan ikke lade krævende, når vi får sin gratis, I guess. Og han er en herovre. Jeg ved ikke, om de er to. Jeg tror, de er to. Jeg er sikker på, at den ene løber ind her. Blue Gushen. Ja, Blue Gushen, det der er. Jeg sad der. Det er ordentligt, Johan. God aften. Det er ordentligt, guys. Jeg har faktisk begyndt at være der, hvor jeg tror, de er op ovenpå, faktisk. Ja. What a sound. I know, right, Hubs? Who needs it anyway? Sound is a city in Russia. Bogstaveligt. Bogstaveligt talt. Ow. Ow! Ow! For det er ikke en headshot, guys. Slut med interchange derovre. Oh god, det er lige bare en, der simpelthen så mange traumer, du ikke gider spille det mere. Eller var du ikke fan af det i forvang, Habs? Der rester med våben her, kan jeg høre. Ej, hvordan misser jeg den der chat? Hvordan misser jeg den?
volden, volden blæt! I basketball! Ja, jeg tror, de stak fucking af. Tror jeg kan tælle på en hånd, hvor mange gange jeg ikke er død til rotter, der sidder i mørket eller kælderen. Ja, okay. Ja, det er også lidt trist. Det map her er også blevet meget mere slow i det her wipe. Gun mı duvar kuştu? Ay, fuck this guy. Pussies. Det der, det var lige præcis den, du altid møder, Haps. Lad mig sætte mig i en fucking hjørne og sidde og rotte den og camp. Som en fucking pussies, der ikke tør noget. Oh well. Imens jeg spiser, guys. Jeg vil spise min pizza i ro og fred.